Goddag. Hvad hedder du? Jeg hedder Mathias. Hej Mathias. Hvor Hej. Gammel er du? Jeg er 18 år. 18? Yes. Hvad skal du optræde med i dag? I skal love mig, at I stadig smiler, når jeg siger det, men jeg skal trylle for jer i dag. Det kan jeg godt lide at høre. Det kan jeg fandme også. Jeg synes, du skal gå i gang med det. Yes. Jo tak. Jeg kommer bare tæt på jer. Ja, selvfølgelig. Jeg er aldrig, du er ikke så vild med kort tricks? Nej, for jeg har set mange af dem, men jeg er altid lidt skeptisk med dem. Men vil du sige stop for mig her? Ja. Stop. Stop. Tag kortet. Ja, jeg skal ikke se kortet. Vis det til salen og vis til din meddommer. Se. Også til mig, Jarl. så skal den her ud, ikke? Jeg er blevet gammel. Ja. Har vi det? Jeg har det. Ja. Jarl, det kort, der er det forelskede dig. Det kan jeg mærke, det er. Så det er en hjerter? Ja, det er det. Det er jeg glad for at høre. Nu lidt akavet. Det er ikke hjerter sex, vel? Jo, det er det. Sjovt nok. Ej, hvad fanden? Det skal da for vildt. Det skal da. Ej. Der sker det, at jeg har taget en tus med. Ja. Hvad har du? Den skal vi ikke bruge en tus. Ja, en tus. Men Jarl, ja. Hvis du er sød og tager kortet, ja. Og stik det ind i bunken. Bare stik det ind i bunken. Skal jeg det? Ja, tak. Jeg ved jo ikke, hvor det har været. Hej, Jarl. Jeg lover det. Okay. Ej, hvad fanden, Jarl. Bare stik det ind i bunken, tak. Så, det vil han gerne gøre med munden. Du skal samarbejde, Jarl. Hvad? Han har 2 minutter. Skal jeg gøre det? Det må du altså. Ja, gør du det selv, fordi jeg kan mærke, at Jarl er midt i et ungdomsoprør. Jarl, så vil jeg gerne have, at du siger et tal mellem 1 og 5. 52. 52. Nå, 1 og 5, sagde du. Nå, okay. 1 og 5, ja. Nummer 1. Ja, okay. Tak over det. Er den også forelsket i dig? Ja, det er den åbenbart. Nå, for delen. Ja. Må jeg se den? Ja. Det var også hjerte 6. Begynder du i takken med, at kortene... Det skal videre. I takken med, at kortene bliver forelsket i dig, begynder du så også at blive mere forelsket i kortene? Eller er det stadigvæk lidt tolleri, at det ikke er så meget for dig? Jamen, jeg bliver stadigvæk mere forelsket i kortene. Det er godt. Ja. Der sker det, at hvis du tager kortet ja. Og lægger det oven på bunken. Oven på bunken? Ja, lægger det oven. Ja. Tak. Ja. Tag tusen. Tag... Ja. Det skal du ikke tage dig af. Det er bare pigerne. Bare kør videre. Tag tusen. Og skriv din underskrift. Og lad jer tre drenge. Underskrift her. Ja, tak. Tak skal du have. Der sker det, at når man er forelsket i kortene, så bliver det også forelsket i dig. Og kortene er lidt forelsket end mig. Mm. Men ikke sige til nogen. Din underskrift er væk. Ja, nu er det... Nu, det, ja, det er jo det samme kort i et andet. Men du har lige skrevet det noget. Jeg trykkede først. For jeg har det sådan, bare fordi jeg ikke fatter, hvad der foregår, betyder det ikke, at jeg automatisk er vild med det. Okay. Nabia, du trykkede. Jeg trykkede. Mathias fra Grænsted, jeg synes faktisk, at din historie med kærligheden og det der med at være forelsket i kort, og sådan, det synes jeg var rigtig fint. Men der gik for lang tid. Det skal gå lidt hurtigere, du skal tale hurtigere, og du skal tage det som en hint, når folk i skolen de bliver trætte af dig, så skal du forny dig. Ikke? Det, som er rigtig vigtigt, det er, at det er dig, der tager styringen. Altså, du styrer det. Det synes jeg ikke, du gjorde nok. Og så savner jeg masser af energi og et overskud. Og ellers, så kører det sgu meget godt. Og du stemmer? Ja. Jeg savnede energien. Jeg savnede, du tog styringen. Det bliver et nej fra mig. Jarl. Du får et nej fra mig også. Nabia. Det bliver et nej fra mig. Det er 3 gange nej. Du får også et nej fra mig, så du er desværre ikke gået videre. Det er tak fordi du kom. Tak fordi du havde det godt.